Hej, jeg hedder Gitte Husted, er udviklingskonsulent på Pharmakon i vores forskning og udviklingsafdeling. Jeg vil gerne invitere dig og dit apotek til at afprøve en feedbackguide. Jeg vil de næste minutter fortælle kort om baggrunden for projektet, hvordan feedbackguiden kan bruges og hvad den indeholder, hvad det indebærer at deltage og hvad du kan få ud af at deltage, og hvornår afprøvningen starter og hvordan du kan tilmelde dig. Ifølge apotekerloven skal apoteket yde relevant og nødvendig information og rådgivning om lægemidler. Og informationen skal også være tilpasset borgerens behov. I dag så måles kvaliteten af rådgivningen på mange apoteker en gang årligt, og dermed følger apotekerne jo stadigvæk DDKM's retningslinjer. Vi har et ønske om at udvikle et feedbackværktøj, der understøtter faglig feedback på kundedialoger, og som skal være nem at anvende i praksis af farmakonomer og farmaceuter, og som også inddrager evidensen fra evaluering af Selskarpt uddannelsen, hvor vi kunne se, at feedback var en afgørende faktor for at få rådgivning tilpasset borgernes behov. Vi har derfor udviklet en feedbackguide sammen med personale fra 4 apoteker, som har gennemført uddannelsen i Selskarpt på rådgivning. Så formålet med projektet er at afprøve en guide, som understøtter kvaliteten af kundedialoger på apoteket, så rådgivningen netop til afsætte den enkelte kundes aktuelle behov og samtidig understøtter, at rådgivningen er korrekt. Så vi har udviklet en feedbackguide til 3 forskellige måder at få feedback på. Det kan være feedback med afsæt i videooptagelser, det kan være feedback med afsæt i observationer, eller det kan være selvevalueringer, hvor man enten bruger en video eller ikke gør det uden video. Så hvad er indholdet i feedbackguiden? Feedbackguiden den består af 5 overordnede emner, uanset hvilken feedbackmetode du vælger at bruge. De 5 overordnede emner de er, hvordan tager apotekspersonen imod kunden i skranken? Hvordan finder apotekspersonen ud af, hvilken rådgivning kunden egentlig har brug for? Og hvordan foregår rådgivningen? Og hvordan afslutter apotekspersonen ekspeditionen? Og samlet set, hvordan er apotekspersonens opmærksomhed på kunden under hele ekspeditionen? For hver af de her overordnede emner er der 5-6 underspørgsmål, som skal hjælpe jer til at komme omkring forskellige overordnede emner. Og i feedbackguiden er der også plads til, at du kan skrive dine refleksioner og besvarelser på spørgsmål ned. Og det gælder både for den, som skal give feedback, og den, der skal modtage feedback. Så hvad skal der til for at kunne deltage i afprøvningen? Vi vil gerne have 5 apoteker med ca. 10 ansatte, både farmakonomer og farmaceuter. Og vi vil gerne have, at I får mulighed for at afprøve en eller flere måder at anvende feedbackguiden på. Og det er fordi, vi selvfølgelig gerne have, at I får lidt forskellige erfaringer, som I kan bidrage med, når vi skal evaluere guiden. Så hvad skal I bidrage med? Ja, I skal løbende online registrere, hvordan I faktisk bruger feedbackguiden. Så det vil sige, at hver gang I giver feedback eller modtager feedback, så skal I ind og registrere det i et online spørgeskema. Derefter så skal I deltage i en samlet evaluering, hvor der vil være et kort spørgeskema ved afslutningen efter endt afprøvningsperiode, og så inviterer vi også til et fokusgruppeinterview online for jer, der har modtaget og givet feedback. Så hvad får du ud af ved at deltage i afprøvningen? Ja, I får allerede nu et redskab, som I kan vurdere kvaliteten af jeres rådgivning i ekspeditioner, som I kan benytte, og så får I mulighed for sparring undervejs fra Pharmakon. Og I får mulighed for at komme med jeres input og erfaring med, hvordan det faktisk er at bruge den her feedbackguide i praksis. Så vil jeg komme lidt ind på afprøvningsperioden. Vi starter med et online opstartswebinar, og det gør vi torsdag den 4. april fra kl. 9 til 10. Her vil jeg komme lidt mere ind på praktikken omkring, hvor I finder diverse dokumenter, og hvordan I skal bruge de forskellige guides til de forskellige metoder. Hvis I ikke har mulighed for at deltage lige på den her dag, hvor vi sender det live, så vil det blive optaget, og så jer, som er tilmeldt, har mulighed for at se det efterfølgende, når det passer bedre ind hos jer. Og så forventer vi faktisk kort efter, vi har haft det her opstartswebinar, at I går i gang med at afprøve de forskellige guides her i starten af april, og så slutter vi med udgangen af maj måned. Hvis du er interesseret eller gerne vil høre lidt mere, før du bestemmer dig, kan du kontakte mig på min mail på grh@pharmakon.dk. Du kan også ringe til mig på min telefon 27 79 98 38. Men du kan også læse mere om projektet på vores hjemmeside, og linket til hjemmesiden finder du her i teksten under det her opslag her nedenunder. Og så vil vi gerne have din tilmelding senest den 18. marts, og det foregår også på samme mail eller på min telefon. Så det sidste håber jeg bare rigtig meget, I har lyst til at hjælpe os med at afprøve den her måde at give feedback på de forskellige metoder. Så tak fordi I hørte med, og jeg glæder mig til, at I melder tilbage, om I vil deltage. Og som sagt, I er velkommen til at kontakte mig, hvis der er noget, I er i tvivl om. Hej.